Hej Karsten, Hej Johannes. hvor er det dejligt at tale med dig. I lige måde. Det vi skal tale om nu, der bliver jeg bare nødt til at være ærlig. Det er jo noget af det mest interessante overhovedet i astrologien, synes jeg. Ja, Øhm, fordi du skal jo holde et foredrag på Alle Tiders Astrologikongres. Og et foredrag hedder Retningspile i horoskoptydning. ja. Øhm, Overordnet set, Karsten, fortæl os lige, hvad det foredrag handler om. Meget overordnet. Meget overordnet, så er det jo, altså jeg har jo altid været altså interesseret i, at horoskopet helst skulle udpege nogle retninger, som vi på en eller anden måde kan sigte efter, fordi altså livet er jo komplekst, og der er ingen af os, der ligesom har et fripas, så vi kan hurtigt blive overvældet af alle mulige detaljer og kriser, og hvis ikke vi ligesom har et eller andet at sigte efter, så kan vi let komme til at fare vild. Så derfor har det altid været vigtigt for mig, det her med, at der ligesom er nogle retningspile, som horoskopet udpeger. Klart. Giver mening. Så, hvor mange retningspile er der, og hvad hedder de? Jamen, jeg arbejder med 4 retningspile, og de første 2 har jeg sådan delt lidt op til en bestemt livsfase, og så er der så de sidste 2, der er en lidt senere livsfase, men altså i praksis vil jeg sige, de er meget blandet sammen, så det er sådan mere på teoretisk plan, jeg har delt dem sådan lidt op. Men altså den første retningspil er jo, og de første 2 handler om det her med, altså hvem er jeg, og hvad skal jeg i det her liv? Og det er jo noget med at komme hen til sin sol og sin MC. Og så senere, eller altså det er ligesom det første udviklingstrin. Og her vil jeg sige, at solen er jo lidt noget, vi tager for givet i horoskopet, og som men jeg oplever det egentlig som et meget komplekst punkt at nå hen til, og det kan vi i virkeligheden blive ved med at forfine, altså solens aspekter, dens tegn og husposition, kan vi blive ved med at forfine gennem et helt liv. Det er aldrig noget, vi bliver færdige med, så vi behøver ikke hoppe over i alle mulige fancy teknikker og andre ting, for ligesom, der er masser af guf bare i det. Men så kommer jo så nogle af de ting, som jeg synes er rigtig spændende, og det er jo, når man kommer lidt op i årene, som jeg begynder jo nærmere min anden Saturnrunde, at så begynder man også at stille sig de der spørgsmål, men hvorfor er jeg egentlig her på den her planet? Og der er det meget, jeg bruger måneknuderne, som jeg altid har fundet meget interessante, og især den sydlige måneknude er nærmest begyndt at betragte som en ekstra port ind i horoskopet. Og det er igen det her med, at vi har en tendens til hurtigt at hoppe over i løsningen, altså den nordlige måneknude, men man vil virkelig at forstå den sydlige måneknude til bunds, så forstår vi også lidt tydeligere, hvad det er, vi er kommet med i bagagen, og hvad vi også skal lære at give lidt slip på. Og så det seneste, som jeg er blevet rigtig meget optaget af, det er måske, synes jeg, horoskopets allermest spændende punkt, ascendanten, som jo er langt, langt mere end bare en maske. Altså, for at blive sådan lidt bibelsk, så er det jo, at træet skal kendes på sin frugt, og vi skal kendes på vores handlinger, og alt det her omkring, altså vejen til helvede er brolagt med gode intentioner, men hvis ikke ligesom vores handlinger følger med vores intentioner, så, så kan vi ikke bruge dem til så meget. Og ascendanten er jo, som Stephen Hawking siger, vores identitet i handling. Og det synes jeg er virkelig, virkelig, virkelig spændende at skabe den der overensstemmelse med det, vi har indeni, som vi gerne vil have ud. Og er der sammenhæng der? Og hvad kan vi justere på? Fordi ascendanten er en af de faktorer i horoskopet, vi faktisk lettest kan justere på, hvis vi har en ordentlig bevidsthed omkring det. Wow, fantastisk. Så det, jeg hørte dig sige, det er, der er 4 retningspile. Der er Ja, de 2 første retningspile, som er tilgængelige, om man vil, typisk i den første halvdel af sit liv, som er en helterejse fra månen til solen og fra IC til MC. Så ja. hører jeg dig sige, at efter noget tid, så, så begynder man måske at få en større tilgængelighed til de andre udviklingsrejser, som er fra den sydlige måneknude til den nordlige måneknude, og så den fjerde, som i virkeligheden, det jeg hørte dig sige, det er, måske er det i virkeligheden hele horoskopet,
og alle energierne, som ligesom akkumuleret set udvikler sig hen imod ascendanten. Er det sådan, det skal forstås? Ja, fordi ascendanten fungerer jo hele vores liv igennem, men altså når vi begynder at bruge den mere bevidst senere hen i livet, så fungerer den jo nærmest ligesom den her kosmiske volumenknap, som vi enten bruger vi den for meget, så skal vi måske lære at skrue lidt ned, eller også bruger vi den alt for lidt, så alle vores talenter og ressourcer ikke kommer ordentligt ud, og så skal vi jo lære ligesom at skrue op for den her, fordi det er jo vores kontaktflade til omverdenen. Klart. Det er sjovt, fordi der er jo mange misforståelser i op-astrologi versus quote-unquote rigtig astrologi, ikke? Altså en ting er, at vi alle sammen forstår, at den primære markør for mange mennesker nødvendigvis ikke er soltegnet, men der findes primære identitetsmarkører andre steder i horoskopet. Men en anden misforståelse, kommer jeg til at tænke på i pop-astrologi, det er jo den her ascendant. Altså fordi, kigger man i et hvilket som helst blad, så vil man sige, så når man slår op på ascendanten, så er det vel sådan, om, hvordan man er klædt, for eksempel. Det er ikke for at sige, at det ikke handler om, hvordan man er klædt også, men det, jeg hører dig sige, det er, at det, som du ligesom tilbyder, eventuelt sammen med den dele af den esoteriske astrologiske tradition, det er, at ascendanten i virkeligheden altså transcenderer hæmningsløst meget ens tøjvalg, for at putte det meget, en meget simple terms. Altså, ascendanten er meget, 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 meget mere kompleks. Er et Mm. meget, meget mere komplekst energifelt. Er det rigtigt forstået? Det er helt rigtigt forstået. Jeg har lige været i gang med en bog om, der hedder The Charisma Myth, øh, altså om karisma, hvor de gør op med det der med, at karisma det kun er for folk, der er udadvendt. At det kan lige så godt være folk, der er indadvendt, men det hænger jo meget sammen med kropssprog, og det kan man jo godt fine-tune med en bevidsthed omkring det. Og det kræver selvfølgelig også noget indre arbejde, fordi vi kan jo ikke kun arbejde på vores ydre fremtoning. Vi er nødt til også ligesom at være opmærksom på, hvad sker der indeni? Fordi det, der sker indeni, det har en tendens til automatisk at blive afspejlet i vores kropssprog. Så derfor, hvis der ikke er overensstemmelse mellem de to, så kan andre folk aflæse det på et splitsekund. Så derfor hænger ascendanten meget nøje sammen med også vores indre arbejde. Wow, spændende. Så til det her foredrag, der vil du så tage udgangspunkt i de her fire retningspile, og så vil du komme med nogle konkrete eksempler, nogle måske endda personlige eksempler, eller sådan, hvad kan folk forvente, og hvordan kan de forvente at forstå de her fire retningspile ved at komme til dit foredrag? Jamen, jeg tænker, at mange af de mennesker, der kommer, det er jo folk, der har en solid astrologisk viden i forvejen. Så jeg håber da, at jeg kan lave et indspark, der måske tilføjer nogle nuancer til den viden, astrologiske viden, som folk allerede har. Klart, det giver mening. Spændende, spændende, spændende. Hvad mangler jeg at spørge dig om, Carsten? Eller hvad synes du, at der også vil give mening at fortælle om i forbindelse med det her? Øhm, Jamen, jeg tænker, det giver mening i forbindelse med det her, at huske på, at vi også skal huske at holde tingene enkle. At Ja, vi ikke skal ligesom, altså komme til at sprede os for meget over alle mulige ting. Og især i den her tid, vi lever i, med så mange informationer og astrologiprogrammer, hvor vi lige pludselig kan alverdens ting astrologisk. At vi også skal huske, at nogle af de helt basale ting, med en langt dybere forståelse af dem, så kan vi faktisk dykke meget dybt ned i nogle problematikker og nogle udfordringer og finde nogle gaver frem, uden at skulle ud i en hel masse komplekse teknikker. det synes jeg er en sindssygt god pointe. Og at gøre, at i virkeligheden at gøre astrologien dyb, men simpel. Ja, Det, skål for det. ja. Og jeg synes, det er en livsopgave som astrolog at blive ved med at forstå de grundlæggende faktorer i horoskopet på hele tiden og på dybere niveauer. Øhm, og det synes jeg bruger meget tid på, at forstå dem endnu mere, de helt basale ting. Klart. Er der noget, du i øvrigt glæder dig selv til at se på kongressen? Øhm,
Jamen altså, jeg glæder mig jo selvfølgelig til at se Rick Levine, men ellers så glæder jeg mig også til at se flere af de danske astrologer, som jeg synes er ufattelig dygtige og har et kæmpe højt fagligt niveau. Så jeg vil sige, jeg glæder mig til alt det, jeg kan nå at se på kongressen. Og også bare til at være sammen og snakke lidt astrologi i pauser og hvad der ellers bliver. Hvor fint. Tusind tak, Carsten. Velbekomme.